Den dame og de herrer. Yes. Jeg vil ikke se en vis Patricia. Nej, har du set Patricia? Har du set hvid bil? Har du set hvid bil? Taler vi om Patricia Delerand? Ja. Nu kan jeg ikke Hun er her. Hun er her stadig. Det ved jeg. Jeg undskylder den. Har du set hvid bil for helvede? Jeg undskylder den aggressivitet fra nogen dame. Det forstår jeg godt. Det gør vi også. Det er også andre, der undskylder. Hun har regnet. Sisse. Hej. Giv mig en hvid bil. Okay, bare kom. Jeg er flat. Jeg er flat. Du er ikke en fucking hvid bil. Hvad vil du have sex? Nu er der en hvid bil, altså. Jeg er en hvid lastbil. Jeg kan ikke gøre det. Lastbil, det er noget lort. Kan du ikke lige forklare mig helt præcis? Jeg er kun stationcar. Jeg er ked af det. Ja, det er så nederen. Jeg hader dig. Jeg er så liderligt, skal jeg have en hvid bil. Skal han en bil? Var det ikke en rød stue om igen? Det er mig, der vil have en hvid bil. Kommer en bil nu, hvis der er. Jeg vil have en hvid bil. Skal Det ved jeg ikke. Jeg så bare nogle lys der. Kommer en bil derfra. Kommer en bil nu. Den er ikke rød. Den er sort, den bil. Den er blå. Den er grå. Blå! Jeg har ret med blå, mand. Fuck det de er også på morfar. Så der kommer en ny bil. Værste plan i verden. Stubberum. Hvis hun lyder lidt... Frit internet. Stubberum har en kæreste. Det er Jesper. Det tror jeg faktisk, han har. Ja, Jesper Stubberup har en kæreste, der går min klasse. Jesper Stubberup har en kæreste, der går min klasse. Jeg siger det videre! Løb! Gør det nu! Gør det! Jeg er så pæntrængende. Du har en flaske i hånden. Du har en flaske i hånden. Ja! Ja, gør det. Så lægger vi det på nettet.